Ej, det skal lige tænde. Bang. Okay, begynder det. Jeg føler dig for helvede. Okay, er det... I dag handler det om, en af hedder Rasmus Skød med en computer. Men først skal han lige drikke. Jeg har cola i den her. Okay. Men først skal han bælle 2. Okay. Jeg giver den. Ja. Ikke med i. Det skal åbne dem, ikke også? Ikke med i. Det var åbent foran. Måske, jeg ryger for meget has. Ja, den her super god også. Nå, det ser jo rigtigt, ja. Og jeg var godt ude over helt godt. Nå, så rød vi der videre. Hvad fanden er det? Det er ikke sjovt. Okay, jeg er klar? Nej, vi skal lige holde for sådan her. Okay, nu begynder showet. Nej, okay. Nu begynder det hele. Okay. Vi gælder simpelthen om at gøre sådan her. Ja, du skal lige komme op. Kom op. Okay, det begynder. Okay, man har en... Man har en... Ja, okay, man kan få vores computer. Så okay, vi har en dyne. Nå, en kaskekhop. Det er okay, så vi kan gøre sådan lidt lige bollerne. Kom nu, Rasmus. Eller Rasmus. Gør det. Læg dig deroppe. Læg dig. Skal prøve. Ja, så læg dig. Au. Kom nu videre. Læg dig bare ned. Læg dig. Okay, gør mig sådan her. Ikke også? Så gør mig sådan her. Vi kan dyne over. Nej, Rasmus. Læg dig ned. Og så gør mig sådan her, ikke også? Jeg kvækker med ham bare. Og så siger hun før. Så vil jeg lige på øjnene. Du skal ikke stoppe endnu, fordi jeg skal lige vise dig noget. Hvad med? Jeg skal bare Og så går det. Og så slår han lige hovedet ind i væggen, vi ses. Nej, ikke der. Jo, ikke der.